Nu trækker jeg Firefly ind fra gulvet. Hun har lige den her på, som I kan se. Så vi ses, når vi er derinde med Firefly. Det er klokken 6 om aftenen, så så hun fast i min creme, og nu skal vi strikke hende, simpelthen. Så jeg viser, når jeg er færdig med det. Så vi tager lige, så jeg tager bare lige den her af, guys. Det er bare lige til at trække hende ind, nemlig går fra, så jeg sætter den nu er vi simpelthen her med Firefly, og den hænger der. Så nu skal vi bare lige have strikket hende, så det kommer vi lige til. Så har vi strikket Firefly. Den ser fint som altid ud. Så nu skal vi ud og springe. Jeg tror snart det begynder at regne på lige se de der skyer derovre. Så vi bliver lidt nødt til at skynde os. Og mit regntøj ligger i min skole. Så det er ikke godt. Overhovedet godt. Men vi tager den her pind med, fordi jeg har ikke spring. Så jeg bliver nødt til at lave spring. Ja, og så jeg gør det. Så vi ses, når jeg laver mit spring. Okay? Vi ses, når jeg laver mit spring. Firefly. Den her ovenpå her. Og det har seriøst begyndt at regne. Så vi er nødt til at skynde mig. Fordi jeg må lufte Firefly. Ellers, du ved, hvis du ikke må gå udenfor i et frikvarter eller i skole, det er det samme som Firefly. Så jeg bliver nødt til at skynde mig. Vi er ovenpå Firefly, og i tip er, i stedet for bare at holde på den her, så hold på pinden sammen, så du er mere kontrol over hovedet. Du ser, nu kan jeg shit. Det regner mega meget. Prøv lige se den her sky. Prøv lige se. Ulde. Så det her springer by the way. Det er meget støjt. Shit, det bliver rykket. Vinden er virkelig stærk. Okay, jeg tror, jeg skridter hende af. Nej, jeg går bare lige en omgang til. Så. Og nu skridter jeg hende af. Fordi jeg vil ikke gøre det her regnvejr. Som du kan se, det falder på der. Så det regner. Skridter hende af. Og jeg skridter hende af. Så nu putter jeg pinden til siden. Pinden til siden. Og så putter jeg bare sådan her. Og så putter jeg min cykel tilbage. Og det må I lige se med mig. Så let's go. Nu er jeg på gang. Så vi kan se, at jeg trækker min cykel hen igen. Putter den hurtigt ned i sandet. Så skal jeg trække Firefly ned. Kom så, Firefly. Og tag. Dygtig pige. Dygtig pige. Dygtig pige. Og det var det. Så farvel.